Jeg har altid været klar, og også vidst, at min tid nok skulle komme, men at det lige skulle være nu, den havde jeg ikke regnet med, så jeg blev helt vildt glad. Det her, det er mit absolut bedste minde fra min tid på ungdomslandsholdene. Det var, da vi var i Schweiz til U19-EM, og vi gjorde det mega godt. Vi kom til semifinalen, tabte desværre semifinalen mod Spanien. Og ja, altså, det er også sjovt at kigge på billedet, fordi at der er mange af de her spillere, som jo er på A-landsholdet lige nu. Så det er også derfor, at jeg føler mig ikke, eller det var ikke, altså, det var ikke så nervepirrende at møde ind her til samlingen i går, fordi at der er rigtig mange af de her piger, som jeg jo har spillet med før, og som jeg kender rigtig godt. Mathilde fra Hesteen flyttede til Paris og til en af verdens største fodboldklubber. Det var jo, eller det er jo en artikel om mig, og jeg ved ikke, om det er skrevet efter, eller imens jeg er i Paris. Men ja, mit år som ungdomsspiller i PSG. Min far, han havde arbejdet dernede i en periode. Og så spurgte han, om jeg ikke ville komme derned og bo med ham, og så kom jeg til prøvetræning, og så ville de gerne have mig, og så flyttede jeg derned. Ja, så trænede jeg også med førsteholdet. Selvom jeg var meget ung, så fik jeg lov til at træne med førsteholdet, når jeg havde fri fra skole og i ferie og sådan noget. Ja, og jeg, altså, det var et virkelig hårdt år, for jeg var ung, og jeg forstod ikke sproget, og ja, alt var så nyt. Men altså, det her år har gjort alt for, hvor jeg er i dag, det er jeg helt sikker på, fordi ja, at jeg klarede mig igennem det i den alder, har bare gjort, at jeg sådan tror nu på, at jeg kan klare alt. Jeg er altid så glad at kigge på det. Jeg ser også meget glad ud. Nej, men det var det var inden sommerferien her. Vi vandt mesterskabet. Scudetto hedder det, pokalen i Serie A med Juventus. Det var kæmpestort. Altså kæmpestort. Det var selvfølgelig slutningen på mit første år i Juventus. Et år, som gik helt vildt godt. Vi var ubesejret lige i Serie A. Altså, vi vandt 22 kampe ud af 22 mulige. Det er lige pludselig at stå med et sådan trofæ og er mestre. For mig er det også en kæmpe ting at være en del af altså en klub som Juventus, fordi at kvindesiden blev startet for sådan noget 4 år siden, så det er forholdsvis nyt, men alle 4 år har vi vundet mesterskabet. Så være en del af den historie, og ja, så for fremtiden, altså vi vil selvfølgelig gerne vinde igen, men nu sigter vi os meget mod sådan og blive dygtig internationalt. Altså klare det godt i Champions League og ja, komme ud på den sådan internationale scene. Altså det er jo landsholdet, jeg ligesom mangler. Så nu er jeg med her, og jeg vil sygt gerne byde mig fast. Så det også bliver en del af mit fodboldliv, eller hvad man siger. Det har jeg drømt om længe. Altså jeg har virkelig håbet på at komme i landsholdet længe, så en debut på et landshold, eller på Danmark, vil være kæmpestort. Ja. Det er sådan, det er mit næste store mål. Jeg har opnået så meget indtil nu, men det er det ligesom, ja, det er mit næste store mål. Så det vil være helt fantastisk, den dag jeg får det.